Straks jeg er kommet under overfladen, møder jeg en stor kompasgoble. Den driver dovent rundt i det varme vand. Og selvom den ser harmløs ud, så skal man ikke røre ved den. Kompasgoblen brænder voldsomt med en blanding af forskellige gifte fra dens brandtråde. De andre dykker har allerede forladt det lave vand, og da jeg bevæger mig ned ad torvet, så mødes jeg af deres luftbobler, som er på vej mod overfladen. Så er vi på toppen af revet, hvor store kolonier af røde og gule viftekoraller modtager os med dovne bevægelser i strømmen. Flere af disse type viftekoraller vokser op til 5 cm om året. Viftekoraller eller gorgonier, som de også kaldes, er blødkoraller og har derfor ikke noget kalkskelet. Den kraftige strøm omkring revets top er ideel for en viftekoral, som lever af at filtrere vandet fra plankton. Men hvad der er godt for korallerne er ikke nødvendigvis godt for mig som undervandskameramand. Det er en stor udfordring at holde kameraet stille i de bevægelige vandmasser. Noget af det første Jacques Cousteau i sin tid undrede sig over, var de fantastiske farver, som optrådte i dybet. Hvis ikke man har kunstigt lys med, så er farverne mørke og triste, og kun under mit medbragte lys kommer alle farverne til sin fulde ret. Hvorfor er der her de fantastiske farver, når farverne ikke kan ses uden kunstigt lys? Ja, ingen ved det med sikkerhed, og vi må blot betragte det som et af livets store vidunder. I revet straks udenfor møder vi en moræne. Den virker dog ikke som om den ville filmes, og derfor trækker den sig stille tilbage. En skorpionfisk, som gemmer sig i en klippesprække, rører lidt på sig, og en farvestrålende eremitkrab har fundet et godt sted at spise. Når man kommer helt tæt på revet, vil man se små prægtige organismer. Blandt andet møder vi den eneste rigtige ædelkoral i Middelhavet. Det er den røde koral. Den røde koral vokser kun 2-8 mm om året. De små hvide polyper er normalt kun 2-4 mm lange. Så med denne kamerateknik ser vi detaljer, som jeg end ikke kan se med det blotte øje. Kolonier af rød koral kan under ideelle betingelser vokse til mere end 1 meters højde. Prøv selv at regne på, hvor gammel en sådan koloni er. Metesøerne er under vandet et komplekst system af tunneler og passager, hvor lysindfaldet giver dramatiske effekter. Det klare vand giver os her chancen for at nyde vores vægtløshed i fuldt omfang. Den store havabbor er en prægtig fisk, som kan blive op til 150 cm lang. I kanten af revet møder vi store stimer af havruder. Det er flotte søglinsende fisk. Havruderne udnytter den beskyttelse, revet giver dem, og her har de ideelle betingelser.
også store stimer af ansjoser sværmer om os. De bevæger sig synkront gennem vandet. Ansjoserne er en af de fisk, som der er blevet fisket mest efter i Middelhavet gennem tiderne. Men her omkring Medesøerne kan de dog leve i fred. I hvert fald for os mennesker. Meget elegante snæblok anemone optræder i store kolonier og er meget udbredt. Den er specielt ved, at den ikke har mulighed for at gemme tentaklerne, som søanemone normalt har. I strømmen danser anemonen elegant, og det er et fornemt skue at følge.